i sig selv. Men det er ikke andet at fjerne. Ja, alle gascellerne i vores. Vi kan ikke måle på opløsninger, der er uklare. Så derfor er vi nødt til at have fjernet gasceller og eventuelt udfældet protein, der måtte være. Så derfor skal I i gang med at centrifugere i jeres prøver. Og jeg har sat 6 centrifuger op, og I skal bare give 3 minutter med fuld hammer. Og pille, parafilmen af. Og af disse prøver, der skal I jo opsætte, som jeg kan se, hold allerede har gjort på små glade mænd på. Det er jo det, uden af ikke hold. Og det har jeg ikke rigtig alle sammen. Ja. Små glade mænd på, der skal vi så have afmålt, ligesom i går, 1,5 ml alkoholreagens og 50 mikroliter fra hver de her mange rør. Sådan så vi i bedste fald kan få et overblik over, hvordan opfører gærceller sig under aerobe forhold, under anaerobe forhold, når de har masser af sukker, når de har mangel på sukker. Så det er det, forsøget går ud på i første omgang i dag. Og det næste forsøg, det er, at vi skal lege med lever, for at finde ud af, at der er alkoholnedbrydende enzymer i lever. Jeg har købt noget svinelever, vi skal lege med. Det er glæder jeg til. Og den anden tredje mulighed, det er jo den person, der har at gøre med antabus. Det var det var for dig også. Du har jo lov til at lave et ekstra forsøg med antabus, hvis det er det, du vil gå i dybden med. Vi fandt ud af i går, det er umådeligt tungt opløseligt. Meget tungt opløseligt, jeg havde regnet med. Og vi har nok også et andet problem med antabusen, det er, at antabusen efter sigende skal gå ind og hæmme eller inaktivere aldehyd-dehydrogenase. Men spørgsmålet er, hvad der sker nede i vores glas her. Hvis kun alkoholdehydrogenase får lov til at arbejde, og vi ikke får lavet processen færdig, så forskubbes ligevægten ikke tilstrækkeligt meget til venstre til, at vi overhovedet får nogen aktivitet. Så derfor er der ikke noget underligt, hvis vi i går så, at der var 0 aktivitet i glasset, hvor vi havde tilsat antabus. Var det ikke det, du så? Ja. Men det kan vi jo godt prøve lige at lege lidt med i dag og tilsætte en endnu mindre mængde. Og så kunne vi jo selv måle kinetik på det inde på spektrofotometeret, det vi gør med lever. Bare for så, en lille et, der var måske 10 minutter på til. Bare for at se, om vi kan få noget frem. Og hvis vi ikke kan få noget frem, så skyldes det formentlig, at når vi blokerer aldehyd-dehydrogenase, så blokerer det faktisk hele systemet. Så findes der ikke noget NADH af betydning. Problemet er, at hvis vi kigger på den ligevægt, der gør, at der dannes syre i den sidste ende, når vi fjerner syre med bufferen, den ligevægt er simpelthen ikke for skudt langt nok til venstre til, at processen kan forløbe. Heller ikke med alkoholdehydrogenase. Det kunne man jo godt tro, at alkoholdehydrogenase, den kan jo mindst at lave sit arbejde. Men det gør den formentlig ikke, hvis processen ikke hele tiden løber helt til ende. Så det kan være en forklaring på en falsk påvisning af, at antabus virker i det her system, kan man sige. Godt? Ja.